og så skal vi have en Anna og en Anna og en, en Brick og en Lucio. Ja, Anna, Brick, Lucio. Nej, jeg har en ja. Friendly banter. Så, my boys. Jeg har, nej, jeg har en idé, ikke? Vi kommer med, Bastian og Risa. Nej. Vi skal kun have, vi skal have en Brick, vi skal have en Saria, vi skal have en Reinhardt, vi skal have en Anna, og vi skal have en Lucio. Ja, for hvad skulle det være? Går vi efter... Brick. Så går vi efter en Wolf. Okay, så jeg skal være mursten, okay. Men, ja. Line, hvis du kan boop, og så kan May wall, så er der kun er en, der er tilbage. Bum, jeg er klog. Er du gladiatorfyren? Nej. Nej, det skal er du gladiatorfyren fra landshold signing og sådan et fyren? More like kvinde. Woo! Du kigger på mig. Jeg kan ikke lide det, når du kigger på mig. Hvad problemet, hvis folk kigger på dig? Mage går efter et boob. Er det ikke meningen? Nej, Lucio går efter. Er det ikke meningen, at folk skal kigge på en? Just say. Jeg kan ikke lide det, når han kigger på mig. Godt spørgsmål. Hvordan vil du så nogensinde blive sådan en berømt computerspiller, hvis du kan gøre det? I skal stå omkring her. I skal stå bag mit spray. I skal stå bag mit spray, okay? De kommer den vej frem der. Jeg har ramt en fire strike. Jeg må bare i længe! Brik! Nice! Så jeg! Pas på Sind, han flanker. Han er bag os og sleep. Bag os? Hvor bag os? Det her! Hvor her? Oh. Nice! Helt ærligt, han der var min! Okay. Og jeg står ud ham og prøver at dræbe ham. Stil os, prøv at gøre det ikke. Lucio, hvis du kan, hvis de kommer mange, så prøv at boop, nogle gange. Okay. Så er en Ryan Firestrike, så jeg har ikke rigtig nogen... De er stadig goats. Ew. Jeg må ikke fucking... Send han står der alene igen. Bag mit spray! Bag spray! De kommer nu. Gør klar til boop, måske. Kan du... Ja! Tag Lucio! Okay. Fik ham næsten. Klar til boop! Run, Chasha! Run backline! De er ild. De shuttede os. Target calling. Hvem går I på? Ryan. Eller... Jeg er nede. Jeg ved ikke, hvem vi skal tage. Jeg har fået en eller anden at sleep. Døg på point. Jeg tror, jeg vækker ham. Undskyld. Døg på point. Døg på point. Hvis I kan. Okay, Anna, du skal bare dø. Gud og dø, Anna. Anna, du skal bare dø. Bare dø på point. Ja, ja. Jeg er jo allerede tilbage. Ej, hvor lyder du glad. Vi stiller os op på Instagram og Pygram. Det var min skyld, jeg fucker min væk op. Godt. De har Diva Bomb. De har Diva Bomb, de har Graf, de har Beat. Okay, de går der. Okay, jeg kommer. Shatter, de har alt bort til for Shatter. Okay, de kommer her, de kommer den vej. Det kunne være rigtig lækker for... Hyt! Nej. Diva. Jeg har ult. Lige meget. Godt. Jeg har ult, hvis det er, vi skal bruge det. Bare skal frem. Push ud med mig. Run. Run skal ikke overleve den her. Run skal ikke komme væk. Så jeg. Nice. Okay, vi skal tilbage nu. Vi skal gå tilbage. Alle sammen tilbage. Ja, jeg har ult, når det er, hvis det er, de kommer som en stor gruppe herovre. Ja, jeg var den næste, der brugte ult. Du var rigtig godt af os. Jeg har jo og du er allerede næsten ult igen. Hvis vi kan få... Jeg tænker, vi kan bruge nanoboost på Reinhardt, og det vil være et med min væg, hvis de går herop igen. Det går ja, på, hvad for en vej det går. Det går meget på, om det går midt, eller... Jeg kan godt spotte dem her. Jeg kan godt spotte alene her, hvis jeg... Jeg kan ikke se dem lige nu. Jeg tror, de går side. Har de skiftet noget? De har stadig Graf. Jeg tror, de går... Yeah. Jeg faldt, boys.
Så skynd dig. Okay, det er på kanten. Jeg er på blimlen. Tak, tak, tak. Jeg kan ikke se dem endnu. Jeg har spottet dem. De er højre side, de er højre side, de er højre side. Derovre. Åh, ja. De går højre side, de går højre side. Okay, de hopper ned, de hopper ned. De har ikke skiftet noget. Okay, Sand står alene. Sand hopper en point. Hop ned på Sand. Sand. Sand Aldo, Sand Aldo. Right ned. Diva kommer med Diva Bump. Lucio, nej, brik. Jeg er død. Brik. Stærk brik. Lucio. Sorry, low. Tak. Hvem går I på? Target calling. Send. De var nede. Send halv, selv, no. Send. Run. Fix send. Nice wall. Run. Jeg skifter til Moira for stall, og så skifter jeg til Anna efter... Nice. Nej, hvad skete der der? Brik. Ja. Der er en brick on Diva, Sarah. Brik. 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 Nice. Lucio. Jeg reloader. Diva. Lucio i. Ah, der. Jeg charger right now. Run. Jeg prøver healing. Saya. Diva. Stakker. Det er fint nok. Jeg har kold lessons. Jeg har... Okay, jeg er næste. Det er godt, boys. Jeg skifter ult, skifter til Anna igen, efter jeg har brugt gold. Ja, gør du det. De har alt om de har ikke klimabomb, og de har ikke grav. De burde kun have Reinhardt ult. Måske beat. Vi har alt bortset for mig. Okay, vi fyrer. Jeg lige beatet. Det var godt lavet. Okay. Jeg shatter her! May. Hawk. Stakker. Lad være. Run charge. Nice. Hæft en... Okay, vi brugte rigtig mange ult. Vi brugte 3. Gå ind og skift til... Jeg har 3 ult. Jeg har ult lige lidt. Okay, så kører vi Mage. Vi skal ikke skifte mig. Mage er fucking pokly. Okay, hvad kører vi? Vi bruger Mage, og så Mage og Brick ult. Og hvis de grabber, så bruger vi... Jeg tror ikke, man skal virkelig sige, hvornår man bruger Mage ult. Mage ult er bare der, når jeg har en god tidspunkt. Okay, de kommer til venstre. Kommer de venstre? Ja. Jeg fucker med backup. Det er fint nok. Bare for healing op. Det giver tid. Ned med væggen. Det var dejlig energy. Jeg blev skubbet ned. Jeg faldt ned. Kom ned. Nice. Bag op. Vi kan gå. Nej, lige meget. Det er stærk. Run, kom ned nu. Run into. Hug alene. Jeg prøver healing. Hug på mig. Åh, jeg er død der. Sam, stop high ground. Der hvor vi stod. Nice. Beat. Nej, det kan jeg. Jeg er død. Jeg kommer ind, så shatter jeg, hvis det ser ud. Rødder. Jeg har hold. Mobning. Den sendt. Okay, hvis de kommer igen, så har jeg hold. Nice. Tag Ryan. Ryan. Ryan hopper ned. Nej, det er Jonik. Han faldt ned! Ryan skal ned! Og point! Og så bare fyr altid, hvis det bliver... Fyr grab af, så de ikke kommer point! Oh, nice wall! Den sejr her! Brik!
Brik. Brik altid. Der er en Hammond, der går højre side. Hok. Venstre side, sorry. Venstre. Sorry. Åh, jeg blev shattet. Jeg er nede. Bubble. Ryan. Nice. Hok. Brik altid. Brik, du må godt fyre alt af. Nice. Gå ind under Brik. Hold jer tæt på Brik lige nu. Nice, Nano til sidst. Jeg skubbede bare deres Reinhardt endnu mere. It come to mean me. Okay, det var godt. Asses May er unstoppable. Fordi at jeg egentlig fucking rette mig. Jeg er blevet til May, fordi jeg er en May. Jeg spiller en May. Jeg har et ønske. Jeg vil gerne spille Raking. Så lad os tænke en form for dive. Jeg har et ønske, jeg rigtig gerne vil spille Wrecking Ball. Så lad os gå Wrecking Ball Diva. Mercy. Vi går bare goats her. Goats med Hammond. Okay, vi går goats. Jamen, det er bare fordi, den der defense er rigtig god til med mig. Og det er sådan, jeg... Ja. Yeah. Okay, vi kan gå med Hammond. Ja, vi kan godt tage. Så jeg vil gerne en sejr. Og så skal vi have en brik. Nora? Brik? Ikke Farah? Nej. Vi går goats, det er ikke... Det er ikke Diva? Ja, ligger bare... Ikke Farah? Farah er skift til en support. Og vi kan heller ikke... Nej, du skal brik. Og så... Vi skal da ikke have Diva? Jo, vi skal. Hvad mener du? Vi laver dive. Men what? Let's go. Dive? Hvad skal vi stedet for? Jeg sagde goats. Hvorfor er vi triple up support? Det er okay. Det er en del af det. Det går fint. Gøre. Det kommer sikkert. Jeg har en farm. Skal vi have en hitscan med det samme? Altså... Diva kan godt tage det farmacy. Ja, Diva er den, der skal sætte sig det der. Okay, er I klar? Er jeg som klar? Ja, hvis du discordet op, Heiger, eller også. Vi speedbooster ind om... Nu, ind, off. What? Run. Bager. Okay, alle sammen tilbage. Prøv at komme tilbage. Og så skal vi have skiftet til... Jeg har en idé, men I skal følge mig. I skal følge mig, okay? Ja. Vi ignorerer alting. Vi går bare ind på pointet. Hvis vi er på pointet, så har vi advantage. Så hvis I følger mig, vi går højre side, vi går om på, og så speedbooster vi over dem. Okay. Jeg tænker måske godt, jeg lige kan få et slag ind ved at svinge, eller hvad? Nej, vi går bare ind direkte. Når jeg siger nu, så speedbooster jeg, okay? Og så går vi ind. Ja. 3, 2, 1, nu. Ind, alle sammen. Kortet. Ryan 1. Ryan. Ja, okay. Der kommer bare rush. Okay. Jeg står bare og svinger rundt. Så skal altså ned. Jeg drog. Mercy hal. Nice. Bare ned. Farah burde være det easy pick nu. Farah burde være easy pick ind på point. Nej, okay, jeg er nede. Ryan, charge in. Jeg kommer nu. Stadig vulnerable. Jeg har 30. Anna. Anna, ingen med. Okay, bare... Fuck it. Jeg har lidt det i stedet for, måske... Sand, kan du prøve at komme tilbage? I stedet for Brick, nu har vi næste øje, men så prøv at skifte til en Symmetra, så teleport... Symmetra? Nej. Ja, ved det. Ja. Hun er discordet, Farah. Okay, er I alle sammen... Jeg har ikke. Alle som kommer hen til siden der, hvor jeg er. Og så speedbooster vi ind, okay?
Bagfra, bagfra, bagfra. Åh, træk tilbage. Diva, gå ind og dræb dig selv. Diva, dræb dig bare selv. Bare gå tilbage, bare gå tilbage. Diva, dø, Diva, dø. Nice. Vi går op top igen, vi går op top igen, okay? Ja, vi har, vi har... Nej, du skal ikke gå ud nu. Bliv indenfor. Vi går, vi går højere op top igen, vi går højere op top. Jeg får shatter, så kan føre, hvis det er. Vi går direkte ind på point, alle sammen. No exception. Så skal jeg trance, eller hvad? Ja, ja. Altså, hvis du er ved at dø i trance. 3, 2, 1, nu! Shit. Ah, det Jeg er blevet... Jeg shatter. Vi var en... Åh, hun er... Jeg fik Diva. Jeg har brug for healing, ja. Du antid... Åh, oh, okay, tak. Jeg får mig sin ned. Få farmacyen! Jeg står bare og svinger rundt. Jeg har fået deres Ryan. Nice. Du ved bare stå og svinge rundt sådan her. Let's go, dude. Ja! Yes! Lucia, gør klar til speed boost. Jeg har ikke speed boost. Jeg har top speed. Bare rolig. Jeg har ikke amp. Nu alle sammen. Stop. Vi speed booster bare direkte ind point. Jeg har. Oh my god. Vi er ikke engang sammen. Vi kan ikke speed boost ind. Okay, det er vi ikke. Okay, alle sammen gang i mech. De var ikke med. Vi kan ikke gå ind sådan her. De var skal få mech. De er alle sammen deroppe. De er deroppe. De er alle sammen med højere high ground. Så gør vi, som jeg tænker, vi kan prøve at speed booste ind i dem højere high ground. Nej, vi skal ikke speed booste ind i dem, det er for farligt. Okay, går vi bare ind, eller? De er stadig fra Mercy, så... Og vi har stadig en Diva Mech, så... Ja, vi skal have Diva Mech. Så er jeg discord ind i vinduet. 81. Vi venter på Diva Mech, det er alt, vi venter på lige nu. Okay. Don't get picked. Nej, ikke pick! Kom ind! Okay, hun har Mech nu. Okay. Jeg vil recharge jer selv. Jeg vil recharge jer selv. Okay, kom her. Vi går ikke. Vi okay. Kom altså. No. Klar. In. Right leg. Nej, det gør han så ikke. Det bliver huge. Okay. Run. Discord. Der er en Saria herovre. Saria discordet. Nice. Farah discordet. Farah top. Færre lov. Pas på, Anna. Hun kommer fra venstres højre side. Det er lige meget. Det er sikkert mig. Nej. Lol, det er ikke engang os. Det er Doggy Dog. Svært.